Mit navn er Sara Grosen, og jeg sidder her på smukke Bonaire. Bonaire er en lille ø i Karibien, og jeg er så heldig at have lov til at arbejde fuldtid her på et dykkercenter, der hedder Body Dive Resort. Tilbage i 2021 blev jeg certificeret divemaster. Det blev jeg gennem Kingfish. Jeg har efterhånden været på øen i 4 måneder nu, og havde for et par uger siden fornøjelsen af at have Kingfishes grupperejse på besøg. Kingfishes grupperejse er egentlig årsagen til, at jeg selv endte op på den her ø, men det kan vi altid snakke om en anden gang. Min tanke med den her video var, at der måske sidder nogen, som overvejer, om Bonaire kunne være en god feriedestination for dem. Og så vil jeg bare give et billede af, hvordan sådan en uge kan se ud, når man rejser med Kingfish. Så hvis vi starter helt fra starten af. Fordi flyet fra Europa det lander sent, så starter turen først rigtig morgenen efter. Morgen efter starter vi med at lave en orientering af hele resortet. De får at vide, hvor de kan tanke, de får at vide, hvor de kan opbevare deres udstyr. Jeg giver et par tips og tricks til mine favoritdykkersites, og så skal de ellers lave et check-ud-dyk. Nu er det jo en dykkertur, så alle var selvfølgelig ellevilde for at komme i vandet, det skulle de selvfølgelig have lov til. Så ned på husrevet, på med dykkerudstyret, og så blev de ellers sendt afsted på deres første dyk. Resten af dagen gik med fri leg. På Body Dive får alle lejligheder deres egne biler. Det betyder, at man selv kan bestemme, hvornår, hvor og hvor meget man vil dykke. Bonaire er kendt for deres fantastiske kystdyk. Man behøver ikke bruge en formue på at booke en guide, hver gang man skal ud og dykke, fordi kystdykkene her er så relativt nemme. På dag 2 skulle vi have 22 danskere afsted på deres første båddyk. Så efter en kort brief fra min kollega Dimfi, så valgte vi, at første båddyk det blev på Kaparta. Kaparta er et af de mest efterspurgte dive sites. Det kan godt være en lille smule træls at komme i vandet på Kaparta fra kysten af, så derfor valgte vi at gøre det fra båd af. Det er sindssygt flot. Korallerne trives virkelig godt der. Der er masser af liv, relativt store fisk også. Lige da vi ploppede i vandet, var vi så heldige at se en porcupinefisk, der svømmede med os det meste af dykket. De har det med at være en lille smule nysgerrige, så vi havde også god tid til at tage billeder og videoer. Så det var bare en fed start på gruppeturens første båddyk. Båddykkene, vi laver med Kingfish, sørger vi altid for at have 2 dyk, når vi er på båden. Fordi vi kan jo lige så godt få så meget ud af den, når nu vi er der. Efter vi havde været på Kaparta, valgte vi at tage til Klein Bonaire. Der er ikke særlig langt fra Bonaire til Klein Bonaire, så det er måske en 10 minutters bådtur. Og vi har jo et overfladensvalg, vi skal overholde, og det sørgede gæsterne da også godt for at få udnyttet. Der blev både svømmet rundt, nyt lidt sol fra båden af. Klart en af mine favoritting ved at have folk med på dobbeltdykkene på båden, det er, at der er lidt bedre tid til, man kan nyde tiden på båden. Men ja, derfra gik turen videre til Klein Bonaire. Klein Bonaire er en lille bitte ubeboet ø uden for Bonaire. De her divetags kan man kun dykke fra båd, så når vi laver båddyk med gæster, prøver vi altid på i hvert fald at tage et enkelt dyk over på Klein Bonaire. Okay. Klein Bonaire er også et sted, hvor vi typisk vil se skildpadder. Der er rigtig mange skildpadder, der er blevet født der, kommer tilbage der og lægger deres æg. Så ofte er vi heldige at se i hvert fald en skildpadde eller 2. Måske også en eagle ray eller en stingray, fordi der er en rigtig, rigtig fin hvid sandbund, som de rigtig godt kan lide at hænge ud med. Efter båddykket, da vi kom tilbage på havnen, var der igen fridykning, og om aftenen tog jeg gruppen med ud på et Osprecot dive. Osprecot dives, for jer, der ikke har hørt om det, er et helt unikt dyk. Det er en parringsproces mellem nogle krabstyr, som lyser revet op med sådan nogle små lysspiraler. Det finder kun sted på nogle bestemte dage efter fuldmånen og kun meget få steder i verden, og Bonaire et af dem. Så fordi grupperejsen var så heldig at være afsted på det tidspunkt i år, så tænkte jeg, at det næsten ville være ærgerligt ikke at få dem til at opleve det. På dag 3, der valgte hele gruppen at køre til Saltpier. Saltpier er der, hvor hele Bonaires salteksport foregår. Det betyder også, at nogle gange så ligger der kæmpe skibe til, og så må man altså ikke dykke der. Men der var ingen skibe, da vi var der, så derfor kunne vi nemt hoppe i. Bonaire eksporterer sindssygt store mængder af salt, og man kan se de store saltbjerge fra kilometers afstand. Og når man er færdig med et dyk, kan man smutte over på den anden side af vejen og tage en saltkrystal med hjem som en lille gratis souvenir. Og et lille memory om, at man har dykket på Saltpier. Jeg ved, at flere af lejlighederne den dag fik lukket en Pier 5 dyk, og der både blev set skildpadder, barracudaer, moræneål, rokker. Så en rigtig, rigtig god dykkerdag for Kingfishes grupperejse. Dag 4 bød på endnu et morgenbåddyk. Først så dykkede vi på Klein Bonaire, og derefter tog vi til Small World for at finde søheste. Om aftenen mødtes vi alle sammen til fællesspisning på en restaurant, der ligger lidt væk fra Body, så både for lige at få et break fra hele resortet, men også for at komme ud og få noget andet lækkert mad. Resten af dagene fik jeg en lille smule travlt med arbejde, men jeg hørte historier om både kæmpe barracudaer, skildpadder en masse,
masser af finurlige fisk og koraller. Efter en uge var det desværre tid til at sende gruppen hjem igen. Men det var en kæmpe fornøjelse, og jeg glæder mig allerede til næste kingfiskoprejse kommer og besøger mig på Body Dive Resort. Bonaire er virkelig divers paradise. Det er blandt andet, fordi øen egner sig til både gavedykker og nybegyndere, og flere år i træk er øen blevet kåret som verdens bedste kystdykning. Hvis Bonaire ikke allerede er på din rejsebucket list, så kan det kun gå for langsomt med at få den skrevet på. Skulle du sidde inde med spørgsmål til Bonaire, hvordan man kommer hertil, spørgsmål til dykning eller noget helt tredje, så skriv til mig på Instagram, sara_grosen, eller kontakt Kingfish direkte for meget mere info om, hvordan en tur på Bonaire kunne se ud for dig. Kingfish arrangerer både grupperejser og enkeltrejser, så der er masser af mulighed for at komme afsted. Og så håber jeg at se en masse af jer næste gang Kingfish har en grupperejse, der skal afsted. Vink lige til mig. Hey.